Indtil 1830'erne gik Kina for at være det mest dominerende og civiliserede land, hvis ikke i verden, så i hvert fald i Østasien. Kinas fald blev indledt med opiumkrigene, hvor kineserne måtte underskrive en ydmygende traktat, Nanjing-traktaten, der satte dem under engelsk overherredømme. Det tidligere så stolte land havde ifølge egen opfattelse været verdens midtpunkt, Zhongguo, rede i midten. Men det lille ørige, højt mod nord, skulle tvinge dem i knæ. Kineserne havde ikke andet valg, end at skrive under på traktaten, i håb om at komme af med de her barbarer. Englænderne blev dog og åbnede flere havne. Derudover led Kina under invasion af tyskere, hollændere og franskmænd over flere årtier. Japanerne var de sidste, der under 2. verdenskrig gjorde kineserne til ofre. Det er vigtigt at vide, for her ligger grunden til den energi, som kineserne udøver, for at noget så ydmygende aldrig skal ske igen. Det er den mentalitet, der har ført til China-boom. Kommunistpartiet vandt under Mao's regime, og fattigdom og hungersnød blev en hver kinesers hverdag millioner af mennesker døde under et socialistisk ligestillingseksperiment, der gik amok. De sidste 150 år har der været tilbagegang for riget, og den tilbagegang er i fuld færd med at blive indhentet. I dag står Kina som en økonomisk supermagt. Generationer af kinesere er under Kulturrevolutionen vokset op med at skulle fordømme Kinas etiske og filosofiske traditioner. I dag er de vidne til, at regeringen genoplever de her traditioner. Det er sket uden nogen form for diskussion af, hvad der er sket i den periode, hvor disse etiske og filosofiske traditioner var bandlyst. Inden for få år at Kina vendt 360 grader. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan man som borger pludselig skal stå inden for noget, man for få år siden var blevet dræbt for at gøre. På grund af den rivende udvikling de sidste 30 år, er der sket en underminering af værdigrundlaget. Rigtigt og forkert er ikke længere indlysende. For eksempel havde en familie for en generation siden gravet deres smykker ned i baghaven for at undgå politisk forfølgelse og henrettelse for private besiddelser. Men i dag er Kina de største forbrugere af luksusvarer, og det skal vises frem. Deng Xiaoping, lederen efter Mao, opfordrede folk til at blive rige. Det er storslået at blive rig, sagde han. Mao tolererede kun russisk som fremmedsprog og så ned på engelsk. I 1960'erne var der kun 1000 engelsklærere i hele landet. I dag er engelsk det mest prestigefyldte og efterspurgte fremmedsprog i Kina. Cirka 400 millioner kinesere er i gang med at lære sproget, og det største engelske skolesystem, New Oriental, blev børsnoteret i New York i 2008. Et sidste eksempel er at klasseforskel blev anset som den største forbrydelse for 40 år siden. Mao demonterede 4 millioner private forretninger og udviskede al økonomisk ulighed. Kina endte med at have den laveste økonomiske ulighed i den socialistiske verden. Men i dag er Kina et af de lande i verden med størst økonomisk ulighed blandt borgerne. Selvom de økonomiske reformer er bulrede frem, og levestandarden for kineserne er fuldkommen uigenkendelig fra for 40 år siden, har den politiske dagsorden derimod ikke ændret sig meget siden revolutionen. Overvågning af landets borgere er stadig hverdag og det skal vi høre mere om i afsnit 3. En hver kineser over 50 år har i sit livsforløb skulle foretage radikale ideologiske koldbøtter for at indordne sig i samfundet. Fra kollektiv ubetydelighed til individuel fremhævelse. Fra uvidenhed og isolation til uddannelse og sprogkundskaber. Fra fattigdom som ideal til rigdom som ideal. I afsnit 1 har jeg givet en introduktion til Kinas kultur og sprog. I afsnit 2 har jeg gennemgået Kinas historie de sidste 200 år. Vi skal nu i afsnit 3 se, hvilket land Kina er i dag.